Og jeg kunne se, at jeg havde advokat på, og jeg havde gang i nogle ting, fordi de havde fået det brev der, og øh, så begyndte det jo sådan at brænde lidt under dem. Så øh, bemærkede jeg meget, øh, inden vi nåede til den bortvisning, bortvisning i august måned, at man begyndte at gå og holde lidt øje med mig øh, i nogle sammenhæng, hvor at det var totalt unødvendigt, og der tænker jeg også på øh, ham der øh, Martin Schade, han rendte rundt mange gange dernede øh, og, og, og bemærkede mange ting, synes han selv, han gjorde, og skulle rette på mange ting, som faktisk øh, var urelevante i, i sammenhæng med det stykke arbejde, jeg udførte. For de kunne ikke udsætte noget på mit arbejde. Jeg passer altid mit arbejde. Jeg har aldrig kommet for sent eller noget. Jeg har øh, arbejdet dernede. Jeg kan sige at jeg har næsten været der i 11 år. Jeg har øh, aldrig haft fri mellem jul og nytår. Jeg har altid arbejdet. Jeg har altid knoklet dernede. Jeg har arbejdet der øh, dobbeltvagt og kørt dobbelt. Nogle gange vi kørt igennem både påske og pinse og alt muligt. Jeg har aldrig haft fri. Bare kørt igennem. Ja. Så jeg har arbejdet masser af timer for Bernd Grise. Derfor siger jeg, at der opdagede jeg, at man begyndte øh, lige pludselig at blive, øh, kan man sige, personlig Personen, øh, som, som jeg er, henvendte man sig til at, at lave en heds på på nogle områder, hvor jeg far den blank af ugen før. Der havde jeg fået en ny mand på, en trokfører. Og øh, han kører, når vi er færdige med de her læs, øh, så kører han dem ud i, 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 i hallerne, så at, når vognmændene kommer, så kan de læse dem. Så siger jeg så til Per, som han hed, husk nu at sætte de labels på der, de klistermærker, der skal ind på hver side af pallerne, så ikke vi skal have fat i dem igen. Og jeg havde lagt dem ned på bordet dernede, og så siger jeg til ham, Per, jeg går ned og holder middag. Det er fint, det gør du bare, så, han, så kører jeg det ud i mellemtiden. Og det gjorde han. Så kan man sidde i den kantine, der var der dengang, det er på lageret, der kan man sidde og kigge ud på køregangene, hvor, hvor trokkene kører frem og tilbage. Så jeg kunne godt se, at Pære, han kørte ud og ind, frem og tilbage. Så ser jeg lige pludselig, at der kommer en formand, og øh, går forbi uden foran den ene af de vinduer, der hvor der er, der er spisestue. Og mens lige det, han går forbi, så løfter han lige hånden, og så kigger han på sit ur. Og der havde jeg siddet der 10 minutter. Og øh, så sker der i forbindelse med det, at jeg kommer til at kigge ud, så ser jeg, at min trokfører holder ude i gangen, og så ser jeg, at der ikke er nogen labels på, som... Han skulle hænge på. Så skynder jeg mig ud og siger til ham, inden han får kørt for det, der går ca. 32 paller til sådan et læs til en, en, en sættevogn der, som der bliver bakket til, ikke? Øh, når de henter alle varerne, æh, chaufførerne. Så, så går jeg ud og siger Per, du har glemt at sætte. Ja Gud, det har jeg også. Sandt sig. Så siger jeg til ham, Jamen, jeg går lige ned og tager den stavl dernede, og så kommer jeg lige ud og hjælper dig. Og da jeg så er færdig med det der, så siger jeg så til Per, der. Jeg går ind og fortsætter min min middagspause der, og så kommer jeg ud bagefter. Jamen, det er i orden, det kan du bare gøre. Så går jeg ind igen, og det der det tog noget tid. Der gik cirka en, en, en 20 minutter eller deromkring for at sætte alt det der på, de der labels der. Så går jeg ind i spisestuen igen og sætter mig og har lige trukket en kop kaffe og sidder og drikker den kop kaffe. Så ser jeg godt, at formanden går forbi derude, så kigger han på ud og sådan her igen. Nå, tænker jeg så. Nu tror han, at jeg har siddet der så lang tid, længere end faktisk, at jeg må. Men det havde jeg faktisk ikke. Jeg holdt kun den halve time middag, som jeg skulle holde, og går ud igen og ned og passer mit arbejde. Så kommer vi til ind til det, øh, som, som er den direkte beskyldning. Ugen efter, det var en mandag, startede jeg ind på en morgenvagt. Min første pause er kl. 8 om morgenen, går ned og sætter mig og drikker kaffe og det hele og sidder og snakker med kollegaerne og går ud derfra. Der kommer sådan en tillidsmand imod mig og siger til mig, du skal lige til samtale opus hos Poul Erik Tokstahl. det er min lærerschef. Det er op på første sal, Op over spisestuen. Og jeg går så derop og jeg sætter mig så ned og siger, jeg, hvad har du på hjerte? Jamen, øh, han havde lige nogle spørgsmål, han godt lige ville øh, stille mig, om jeg godt vil svare på dem. Jamen, det vil jeg da gerne så. I, i, i mandags, sagde han så, der du har du holdt pause fra kl. 19 om aftenen til kl. 21. Det har du også gjort i tirsdags. Og det har du også gjort i onsdags. Nå, så sagde jeg til ham. hvem er det, der har fortalt dig det? Ja, det kunne han ikke udtale sig om. Jamen prøv nu at høre her, du kan ikke sidde og beskylde mig for, at jeg har holdt pause så lang tid når ikke, at jeg kan forsvare mig. Du må jo ligesom komme frem med, hvem det er. Det må du ligesom komme frem med. Du kan ikke sidde og beskylde mig for noget, som, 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 ikke jeg kan forsvare mig på. Jamen, det kunne han ikke fortælle mig. Ja, han skulle bare vide, om jeg havde holdt. Så siger jeg, men det har jeg ikke så. Jeg kommer hjem fra mit arbejde, og det var om sommeren jo. Og min kone havde så lavet kaffe, og vi sad og skulle have noget, noget kaffe der. Og så sidder jeg med ryggen til indkørselen. Så siger hun lige pludselig til mig, der kommer en mand ind igennem indkørselen. Jeg ved ikke, hvem det er, sagde hun. Så drejer jeg mig om, så ser jeg min chef, og det var måden, han sagde det på. Han kom viftende med sådan et, et, et stykke papir, så siger han til mig, og kom lige herud, sagde han så til mig. Og jeg rejser mig og går ud, og så siger jeg så til ham, hvad laver du her, sagde jeg på min bogpil? Er du klar over, sagde, at der er faldet dom i sådan en sag hernede på skandglas hernede i Korsør, sig. Er du klar over, at du kan blive dømt for det? Jeg havde, så sagde han følgende til mig, jeg havde bare at skrive under på den bortvisningserklæring, som han stod med i hånden. Så sagde jeg til ham, der stod min bil ved siden af, så sagde jeg at det på grund af min bil, for det var første gang, han så det på grund af de risser der. Det havde han ingen kommentar til. Så sagde jeg til ham, jeg vil gerne have, at du forsvinder ud fra min bopæl her, så. Og så, så råbte han, mens han gik ud af, så råbte han, du skal ikke stille på arbejde i morgen. Så meddelte jeg ham så, det kommer du ikke til at bestemme, for det, er, at, det er vi flere om at bestemme sig. Og det her stykke papir, det krøller jeg sammen og putter ned i lommen. Så ringer jeg ned på Harper Bryggeri og får fat i min tillidsmand, så viser det sig at kunne hjælpe mig, at de sidder til møde nede ved Rutschade, Og Paul Erik Toksdal har siddet dernede også, og han er blevet genet ud, og hernede på, og generer mig på min bogpæl. Så Rutschade har besluttet, at han skulle... Han skulle tage afsted her til mig. Det var sådan set hende, der tog den beslutning. Og så siger... Øh han til mig, min tillidsmand, da jeg har ringet ham op, hvad øh, at han havde sagt til mig og sådan noget, og jeg, jeg har så refereret til, til dig med angående det her. Ikke? Så siger jeg, at problemet er det, at han nævnte, at jeg skulle ikke stille på arbejde dagen efter. Det gør du bare, sådan. Og vi møder klokken 6 om morgenen, og jeg stiller dernede. Nogle af kollegaerne kom op til mig og spurgte, hvad det var for noget. Jeg nåede lige at blive færdig med at konfrontere dem. Og så øh, kommer han jo ind, ham arbejdslederen. Han plejer normalt at møde halv 8. Men han var der 20 minutter over seks. Og hjerne fuldstændig, totalt ud. Råbte og skabte sig fuldstændig vanvittigt. Og jeg sagde til ham, at nu skal han lige tage og slappe lidt af. Og så havde jeg en tilsmandsstundende øh, ved siden af. Og øh, så siger jeg, så øh, skal vi ikke gå op på dit kontor og få en kop kaffe, og så kan vi lige tage den derfra, for jeg har noget, jeg godt lige vil, vil spørge dig om. Jo, det kunne vi godt. Så faldt han ned igen. Så siger jeg, at du har mig for, at jeg har holdt pause mandag og tirsdag, som er urelevant og som ikke passer. Plus, at du også har mig for, at jeg har holdt pause om onsdagen. Ja, men det havde jeg også. Så siger jeg, nå, har jeg det så? Jeg var slet ikke til stede om onsdagen på bryggeriet. Så blev han helt rød og mørende. Ja, sagde tilsmanden så, så tog han mit stemplingskort, så smed han det på, for det er han hentet, så smed han det på kontoret eller på, bordet foran ham, og han kigger på det. Du kan se her, sagde tilsmanden, kendt han var ikke til stede på bryggeriet om onsdagen. Hvad søren, sagde så? Så er det ikke min sag mere, sagde han, så gjorde han sådan. næ, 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 næ sagde jeg så til ham, så let slipper du slet ikke, sagde han. Fordi nu skal vi have kørt den sag på dig, sig, for det nu er du sikker ned af mig, sagde Det er jo personligt, det her, Paul Erik, sagde. Du skal jo ikke sidde og beskylde mig for, at jeg har holdt pause om onsdagen, når jeg ikke var til stede på bryggeriet. Det er jo så i, i, forbindelse med, at I vil have væbet mig ud her, sagde på grund af, at jeg har fået ødelagt min bil. Jamen, så måtte han ringe efter Martin Schade. Da han så det kort stemplingskort, uha, sagde han så. Det er ikke min sag, sagde han. Det vil jeg slet ikke røre ved. Nå, sagde jeg så. Hvem er så øh, din chef? Ja, det var jo Routiade. Okay, sagde jeg. Så øh, må vi jo hellere ringe til Routiade. Ja, det var han jo nødt til. Og der var medhør på, på den telefon. Og han sagde følgende, som der var forelagt her, også i det interview her, som jeg har sagt, øh, at... Kent var jo altså ikke til stede på bryggeriet den onsdag der. Det var hun flunkende ligeglad med, var hendes ordforråd. Hun var hammerne ligeglad. Det ragede, sådan sagde hun rent ud, det ravede hende i en skiderik, for jeg skulle bare ud. Så sagde tillidsmanden, at du klar over, at det der, kommer altså til at korte Hun var flunkende ligeglad. Så siger tillidsmanden, det kan man altså ikke gøre, det der rut. Det var hun flunkende ligeglad med.